Hej YouTube, i dag der spiller vi ind på Pace, og der er link i beskrivelsen. Kid PvP, husk det. Jeg rækker ind her. Kosen. Nej, fuck nu af vinder. Ja, fuck. Og ham der har vi lige. Ja. Nej, så dør jeg. Hallo, stik en af, der kommer ind til spawn, og han hedder Mikkel, ham der i de gode gear. Han skal dø. Nej. Skal jeg fucking ikke løbe? Og det har et Nej, nu var med det der. Det er lige meget, men løber. Han vil få ham på et tidspunkt. Nej, det er rent faktisk ikke, fordi han slår mig ihjel. Ej, så løber han ind. Hallo, han er på vej ind til spawn. Flæk ham. Nej, det ved jeg godt. Det er ham der MC et eller andet. Nej, han hedder Mikkel. Nej, han gør ej. Jo, han gør. Nej, han hedder... Vi tænker på to forskellige personer, Grit. Ja. Nej, men hallo, nu løber han fucking udenom. Det er der får han ikke lov til. Jeg flækkede ham med en buepil. Grit, det er altså ikke awesome at flække folk. Nej. Nej, men jeg siger det sgu da også bare. Fik du så gearet? Ja, selvfølgelig gør det. Hvad havde han? Han havde, jeg troede han havde sådan alt muligt mega sindssygt gear. Han havde kun fejrespæk på sit sværd. Han havde kun 20 guld. Golden, det er lige meget for mig. Nej, fordi man får penge af det. Jeg flækker lige en eller anden god en. Hallo, hvorfor vil I være sådan en OP guys, der bare flækker alle? Det skulle da meget mere sjovt at være noobs, der bare sådan... Jeg synes, det er sjovt at flække folk. Ja, i stedet for at være de der OP guys, der bare kan flække ind på 2 slag. Nej, så løber han ind. Fuck, han hacker ham der Laurits F. Hvem hacker, så kan jeg tage ham på film. Ja. Ham der Laurits F. Anders har et OP svær eller sådan noget. Ej, han har bare sharpness 2 eller sådan noget. Det ser ud til, at han har sharpness meget så. Jeg sharpness 2 meget. Ja, det vil jeg sige. Okay. Godt, Grit. Du fik ham lige blokket. Op. Nej, drenge. Hallo, op, Jakob. Hurtigt. Hjælp, jeg går efter. Fik vi ham? Yes. Det var sharpness V, Jonah. GG. Fuck, det er vildt. Hallo, jeg prøver altså at flække ham der Mikkel der. Skal jeg ikke det? What the fuck? Jeg kan lige godt få mit OP-stof. Ham her hedder Gabbles. Nu prøver du at tage det der OP-svær sharpness V. Er det dig, det der? Nej, hallo, nej, lad være med det. Jo, fordi at nu filmer jeg, så nu synes jeg. Ja, vi skal gøre det sjovt. Vi nakker lige ham der. Undskyld, Jakob. Jakob, for helvede, vi skal nakke ham der. Ikke nakke mig. Du kan nakke mig. Der er en anden, der provokerer, han længes bare ud over kanten, så slår han mig. Det er virkelig pushy. Amen, nej. Nogen er bag dig. Han kom, alle deres klamme venner. Eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er deres klamme venner. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det er deres venner. Kommer ham der Mikkel eller noget. Det er ikke ud til dig. Det er meningen, at jeg ikke kan åbne min pizza. Din pizza? Yes. Fanden snakker du om? Ved du ikke, hvad en stikpizza er? Jo, men du sagde bare... Hvor der fucking er slik. Er det ikke nice? Undskyld, jeg tog det. Helt stjæler. Hvor mange er der lige, der går efter at slå mig ihjel? Du har et OP-sværd nok lidt derfor. Ja, okay. Og jeg vil... Nej, nu dør jeg. Nej. Bare løb. Jeg har et halvt hjert. Ja. Jeg lader være med at booste ham. Hvis han flækker dig, så flækker jeg ham. Nu dør jeg. Nej. Ja. Kom ind. Okay, jeg tror, jeg lægger det der OP-svær ind, fordi nu der er kommet en ret god spiller ind. Det er ikke mig, her døde. Jeg har temmelig meget guld. Jeg tror, jeg får temmelig mange penge på det her. Og jeg skal også sælge mit. Okay, ja. Tak fordi I så med YouTube. Husk like, subscribe, hvis I kunne lide videoen.